Hvis det er en person tænker på ca. 20-50.000 tanker om dagen, det kommer selvfølgelig an på, hvor meget psykopat man er, eller hvor beskidte tanker man har. My lord, the Christian. Er det nu jer igen? I er samlet i mit værelse for at høre flere gode facts om kendte blogger. Jamen så var I heldige, for jeg har masser af gode godter til jer. Og når jeg siger godter, så mener jeg, at det næste par vil få jer til at komme ud over hele mit ansigt. Se hvad jeg sagde om at have beskidte tanker. Det er noget forfærdeligt noget. Men lad os bare komme i gang. Mine damer og herrer. Hallo. Hallo. Kan I ikke lige vente til, at jeg er blevet introduceret? Skal vi lidt hyper i dag? Ja, det må da nok sige. Vi har været hyper hele dagen. I skulle tage og komme ned på lidt sukker, I indtager. Jamen altså, I ligner nogen, der er høje på et eller andet, så vi ryger da bare en joint sammen. Ja, det kører godt af, vi er. I hvert fald, de fleste af jer kender sikkert parret allerede, som er Angel og Sviske. Spørg mig ikke, hvor de har det navn fra. Jeg lå selv søvnløs den aften, jeg arbejdede på den her video, for at finde ud af, hvad fanden svaret var. Men ellers er det et ganske normalt par, vi har med at gøre. Jeg skal måske ikke lidt skjule på, at de er en lille smule i øjenfaldene. Men de nyder i hvert fald at opsamle likes, specielt Angel. Jeg elsker begge at spille bue og pil, og så elsker Svisker og rage over al den had, hans elskede Angel for. Vi ved godt, at hun har en overbid, der ikke ligner alle andres. Hun kysser bedre, end nogen af jer nogensinde kunne drømme om. Hey, rolig Svisker. Gå ind i stuen og hygge dig sammen med Angel og køre lidt af. Hold nu kæft, hvor må keder. Ja, det kan man se. Hvor tror du, at vi er sindssygt? Nej, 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 overhovedet ikke. Jeg tror sgu stadig, I er gladere end gennemsnittet selvleder. Med al den cola, der er stadig skylden for, at jeg er så hyper. Eller måske er det også bare, fordi I er glade eller er lykkelige og har et rigtig godt sexliv. Vi ligger ikke og hoveder, puler og knipper. Nej, det gør vi ikke. Man kan jo tydeligt mærke, hvor meget det her fame betyder for dem. Vi blev genkendt på kæden. Ja, som jeg sagde før, Angel, det der med at være i øjenfaldene, så er I ikke ret svære at overse. Men tag det som en kompliment. Folk, der ser mig, løber nærmest bare væk. Jeg ved ikke, om det er mine øjne, om det er mine ører måske, eller min næse måske. Eller måske er det mit overbid? Ligesom dit overbid, Angel. Hallo, prøv mig! Rolig nu, tøs. Jeg laver bare sjov. Jeg er famous. Jeg må ikke blive set. Jeg skulle falde helt for det her par. Vi er... Eller et sjovt givet sted i Værløse. Det skal jeg fandme have. Stop med lige kameraet imens. Hvor er det, min søvn?